Vi har været ude på Pension Engelsborg, som er en pension, hvor kriminelle kan afsone deres straf på en alternativ måde. I pensionens familiehus kan de kriminelle bo sammen med deres familier, mens de afsoner deres straf. Her interviewede vi en beboer. I løbet af interviewet fandt vi ud af, at der er en sundhedsproblematik. Sundhedsproblematikken er, at beboerne spiser og tilbereder mad alene, og at de spiser meget ensformigt og usundt. Vi fandt også ud af, at sundhed ikke spiller en stor rolle for beboerne. Med det mener vi, at forældrene ikke er opmærksomme på deres forståelse af sundhed, og at de derfor ikke snakker sammen med deres børn om sundhed. Informanten gav udtryk for, at beboerne ikke bruger meget tid i køkkenet. Vi har derfor valgt at udarbejde et projekt, som omhandler fødevarehåndtering. Udover det har vi valgt at have fokus på, at forældrene skal inddrage børnene i madlavningen, for at hele familiens samarbejde kan styrkes, og at der kan komme fokus på sundhed. I praksis kommer projektet til at foregå ved, at 2 konsulenter fra Ernærings- og Sundhedsuddannelsen 1 gang ugentligt kommer ud på Pension Engelsborg. Konsulenterne vil have forberedt opskrifter og handlet, inden de kommer ud på pensionen. Familierne skal sammen lave et måltid, hvor konsulenterne står til rådighed for vejledning og løbende opfordrer til, at familiemedlemmerne snakker om sundhed og mad. Når maden er lavet, er der fælles spisning, og vi snakker med familierne om, hvordan det er gået og hvad de har lyst til at lave af mad næste gang. Projektet kommer til at løbe i 6 måneder. De kortsigtede mål er at styrke familiernes kompetence i fødevarehåndtering og social samvær og at styrke deres sundhedsopfattelse. Det langsigtede formål er at bidrage til at bryde den sociale arv. Det vil sige, at ved hjælp af vores projekt er der større sandsynlighed for, at beboernes børn udvikler deres egen sundhedsopfattelse frem for at overtage forældrenes. Derudover forventes det, at færre beboere vender tilbage til kriminalitet. Det maksimale udbytte kan opnås ved hjælp af en minimal økonomisk investering.